Jamen, inden vi skal høre teksten, så vil jeg fortælle en historie. Og egentlig så burde min kone Maria fortælle historien, fordi det er hende, der har oplevet det. Men nu er det jo mig, der er prædikant i dag, så får jeg lov til at fortælle det. Men vi skal godt 10 år tilbage i tiden, til marts 2016, den måned, hvor terrorangrebet i Bruxelles fandt sted. I husker måske, hvordan angrebet involverede et par eksplosioner i lufthavnen og i den her metrostation Malbec. 32 blev dræbt og over 300 såret. Så lige omkring den der tid skulle Marie ud og rejse og igennem den her lufthavn. Og jeg skulle til Israel for at undervise på ordet og Israels discipleskole. Og så skulle Maria så igennem Bruxelles, og så skulle hun til Abu Dhabi, hovedstaden i Emiraterne, for at besøge familien der. Og min rejse gik fint. Men Maria havde store problemer. Da hun landede i Bruxelles, var der intet fly til de Forenede Arabiske Emirater. Det havde de bare glemt at fortælle hende i Københavns Lufthavn. Og da hun så prøvede at finde ud af, hvad hun så skulle gøre, ja, så mistede hun sin mobiltelefon. Endelig lykkedes det Maria at lave en plan, så hun kunne rejse næste dag til Emiraterne. Godt nok med en mellemlanding i Beirut. Og det lød jo alt sammen vældig trygt, tænkte jeg. Og det betød jo så, at hun skulle overnatte på et hotel i Bruxelles. Og i den by var alt kaotisk og forvirrende. Og på et tidspunkt, så stod Marie så et stykke tid efter midnat på en stor, mørklagt parkeringsplads. Og her var det så, hun sagde til sig selv noget i den her retning. Jeg klarer også det her, for jeg har prøvet det, der er værre. Og det er den sætning, eller det her ræsonnement, der skal tjene som introduktion til den tekst om frygt, vi snart skal høre. Fordi Jesus siger 3 gange, at vi ikke skal frygte. Og så siger han 1 gang, der er en, vi skal frygte. Og det virker som om, at frygten for en stor og mægtig og hellig Gud kan hjælpe os med at overvinde alt det andet, vi frygter. Så ideen med historien er den, at Maries oplevelser af livets store bump gav hende en underlig styrke til at møde en usikker situation med mod og stor beslutsomhed. Så noget større kan faktisk hjælpe os, når vi oplever noget mindre. Jeg synes faktisk, det lyder ret udfordrende at stå på den der parkeringsplads midt om natten i en by, hvor der lige har været et voldsomt terrorangreb. Men nu synes jeg, vi skal rejse os, og så skal vi lytte til Jesu ord fra Matthæus 10, 24-31. Jesus siger, en disciple står ikke over sin mester, og en tjener ikke over sin herre. Det må være nok for en disciple, når det går ham som hans mester, og for en tjener, når det går ham som hans herre. Har de kaldt husbonden Beelzebul, hvor meget snarere der ikke er hans husfolk. Frygt derfor ikke for dem, for der er intet hemmeligt, som ikke skal åbenbares, og intet skjult, som ikke skal blive kendt. Hvad jeg siger jer i mørket, skal I tale i lyset, og hvad der viskes jer i øret, skal I prædike fra tagen. Frygt ikke dem, der slår legemet ihjel, men ikke kan slå sjælen ihjel. Men frygt derimod ham, der kan lade både sjæl og legeme gå fortabt i helvede. Sælges ikke 2 spore for en skilling, og ikke en af dem falder til jorden, uden at jeres fader er med dem. Men på jer er selv alle hovedhår talt
Frygt derfor ikke, I er mere værd end mange sprog. Amen. Lad os bede sammen. Jesus, vi beder om, at de sange, vi synger, og de tekster fra Bibelen, vi hører, og de ord, vi nu skal lytte til, må hjælpe os til at finde ind i den sande gudsfrygt. Og vi beder om, at den sande gudsfrygt må hjælpe os i vort menneskeliv, må hjælpe os for alt det andet, vi frygter. Amen. Der er et paradoks i vores tid. Vi lever i en tryg del af verden. I tirsdags, der besøgte vi Vikingemuseet i Roskilde, og fandt ud af, at i vikingetiden levede mænd typisk 35 til 40 år. Kvinder dengang blev lidt ældre, 40 til 45 år gamle i gennemsnit. Og hvis man var over 50, så var man nærmest en oldsag på vikingetiden. Og hvordan er det i dag? I Danmark er den forventede middellevetid 80,3 år for mænd og 83,9 år for kvinder. Vi lever jo sundere, og flere sygdomme kan behandles og helbredes. Og økonomien, ja, den er jo egentlig god for de flestes vedkommende. Arbejdsløsheden er i bund. Der er faktisk rigtig meget, vi danskere kan glæde os over. Rigtig meget, der kan gøre os helt enormt trygge. Paradokset handler så om, at frygten for alt muligt, og måske især frygten for fremtiden, bare ser ud til at vokse og vokse. Vi har i den forløbende uge besøgt Liv og Oddvar Søvik fra Norge, og så nogle gange så går jeg lidt for meget op i vejret. Så fik jeg en snak med Oddvar Søvik om vejret, og så fortalte han, at for en del år siden var hele Norges vejrkort grønt, når varmen indtog landet. Så var der fest i det kolde nord. Men sådan er det ikke i dag. Når der i dag er hedebølge i Norge, så er hele landet farvet mørkerødt. Fordi så er der grund til at være bekymret, selv i det kolde nord. Jeg kan vide, om de også opererer med farligt vejr i Norge. Farligt vejr? Hvad er det for noget? Jamen, det skal frygt, alle de der nye begreber, tror jeg. Den sidste tid har der været fokus på noget nyt, vi kan frygte. Den her fyr. Processionsspinderen. Så hvis I tæller efter, så er den beklædt med mere end 60.000 små, usynlige fingerhår, der kan sprede sig i luften, medføre udslæt og i værste fald i vejrtrækningsproblemer hos nogle mennesker. Vi kalder den larven fra helvede. Hold da op. Vi er måske ikke bange for helvede. Det er de færreste danskere, der er bange for helvede. Men larven fra helvede. Så der er nok, vi kan frygte. Selvom vi altså bor, sådan objektivt set, i et af verdens tryggeste lande. Frygt er ikke uproblematisk. Den kan være lammende. Altså forældres frygt kan hindre børn i at udvikle sig sundt og naturligt. Jeg tænker nogle gange på en begravelsessamtale, hvor en voksen kvinde fortalte mig om sin far. Hun fortalte om en oplevelse kort efter, hun havde fået kørekort. På en af hendes første ture, der smadrede hun den ene af familiens biler. Hun var chokeret og skyldbetynget, for hun vidste, hvor meget hendes far
holdt netop af den bil. Men hun havde en både kærlig, klog, vis og modig far. For da hun kom hjem og fortalte ham om ulykken, gav han hende nøglen til familiens anden bil og sagde, nu kører du en tur. Jeg tænkte, vil jeg have det samme? Jeg vil have foreslået nogle flere køretimer. Eller måske en pause og nogle psykologsamtaler, så man kunne overvinde frygten. Den her far var klog. Han vidste, at frygten kunne sætte sig fast og på sigt hindre datteren i at opleve den frihed. Og det tror jeg mange mænd vil skrive under på. Der er en stor frihed i at sætte sig ind bag en bil, og så bag rattet, og så køre sig en tur. Jeg ved godt, at vi kan være dumdristige. Det er ham der. Men jeg tror måske nogle gange, at frygten lukker os ind. At frygten forhindrer os i at leve det liv, Gud kalder os til. Og derfor skal vi se lidt på, hvordan frygten for Gud kan besejre frygten for mennesker. For Jesus siger, at vi ikke skal frygte mennesker, men Gud. Frygt ikke dem, der slår legemet ihjel, men ikke kan slå sjælen ihjel. Men frygt derimod ham, der kan lade både sjæl og legeme gå fortabt i helvede. Jeg må ærligt indrømme, at jeg fristes til at lukke både øjne og ører for det, Jesus her siger om Gud. Det er for voldsomt. Og jeg kan godt tage mig selv i at tænke, havde Jesus ikke sagt den slags, så ville jeg have det langt bedre som kristen. Så ville det være langt mere trygt at leve som en kristen i et land, hvor de fleste ikke tror på Jesus. Ja, sådan kan vi selvfølgelig resonere. Problemet er bare, at Jesus faktisk siger, at vi ikke skal frygte for dem, eller måske det, der kan slå legemet ihjel. Og det er vel det, mange af os frygter mere end noget andet. Så kan det tænkes, at vi går rundt og frygter alt muligt, fordi frygten for den ene, hellige og almægtige Gud fylder så lidt. Luther frygtede Gud. Uden Guds frygt var der ingen reformation overhovedet. Men den her gudsfrygt bliver også tydeligt i hans lille katekismus, hvor han forklarer første bud med ordene: vi skal over alle ting frygte og elske Gud og stole på ham. Og så har vi de næste 9 bud, indledes alle på samme måde. Vi skal frygte og elske Gud. Frygt for Gud handler ikke om, at vi sådan skal gå rundt og være bange for Gud. Det handler mere om ærefrygt og kærlighed, og om at sætte Gud på førstepladsen. Og så vil jeg spørge, kan vi måle Guds frygt? Kan du måle, hvor meget du frygter Gud? Ja, måske kan vi prøve os selv ved at spejle os i et par af Luthers forklaringer til de 10 bud. Det 7. bud, du må ikke stjæle. Luther forklarer, vi skal frygte og elske Gud, så vi ikke tager penge eller ejendom fra vor næste, eller skaffer os dem ved svindel eller bedrag, men hjælper med at forbedre og bevare, hvad han ejer. Så går vi rundt og snyder og bedrager andre eller samfundet, så afslører det mangel på Guds frygt. Så frygter og elsker vi ikke Gud. En kendt kristen forkynder og forfatter bekendte offentligt i januar her i år: jeg har haft en syndig affære med en gift kvinde, som strakte sig over 8 år. Jeg har svigtet moralsk og åndeligt. Hvad er så noget udtryk for?
Han levede det skjult i 8 år. Jeg kender jo ikke hans hjerte. Jeg har læst mange af hans bøger. Jeg kender ikke hans hjerte. Men har det været gudsfrygt? Altså, kan økonomiske og ægteskabelige syndefald hænge sammen med mangel på gudsfrygt? Og hvilke konsekvenser får det for vores livsstil, hvis vi glemmer, at Herren kan lade både sjæl og legeme gå fortabt i helvede? Hvad sker der egentlig med mig og min livsstil, hvis jeg ender med at lave mig min egen tandløse Gud, som kun klapper mig på skulderen og fortæller mig, hvor god og fantastisk jeg er? Jeg husker fra min tid i KFS, at mange var glade for Romerne 8:1, som Elisabeth læste for os. Så er der nu ingen fordømmelse for dem, som er i Kristus Jesus. Vi sang den også, og sangen er med i Sang, som blev udgivet i 1991. Og jeg havde den med her, så Carsten har lovet at sætte sig op og så kæmpe lidt til den, fordi måske er der nogen, der er lidt op i årene, som kan huske den her sang. Så vi synger bare, det er både Romerne 8:1 og 2, men det gør vi lidt noget. Så var det, jeg kom til at tænke, eller spørge mig selv, kan vide, om et sådan bibelvers kunne blive et hit uden frygt for Gud, for Guds majestat og Guds vrede og Guds dom. Har vi som forudsætning, at Gud bare i kærlighed lukker alle ind i paradis, uanset hvad vi tror på, og uanset hvordan vi lever? Vil vi så sætte pris på den her slags sange? Vil vi så kunne synge det med kraft og begejstring? Altså, hvis vi bare sådan alle sammen er uden fordømmelse, fordi Gud er kærlig, det er jo ikke det, vi synger. Men der er jo kun én grund til, at vi kan være uden fordømmelse. Det er fordi, vi kan være i Kristus. Han blev sømmet fast på et kors. Han bar vores synder under Guds vrede i vort sted. Så det er jo ene og alene på grund af korset, at vi kan sige til hinanden, at uanset hvad vi har tænkt, sagt og gjort, så kan vi komme til Kristus. For han bar alle vores synder, også vores manglende gudsfrygt på korset. Han døde under Guds vrede i vort sted. Han blev fordømt. Derfor kan vi leve uden fordømmelse. Men kan man synge det? Hvis vi bare tror på en tandløs Gud, der egentlig er ligeglad med alting. Jeg tror,
er overbevist om, at frygten for vores hellige og kærlige Gud både skaber lovsang og fordriver menneskefrygt. Og på det her med, at det fordriver menneskefrygt, kan det gives mange eksempler fra Bibelen. Jeg vil nøjes med et enkelt. Kong Nebukadneser fremstillede ca. 500 år før Kristi fødsel en billedstøtte. Den var ca. 30 meter høj og var fremstillet af guld. Og den der er kommet, hvor billedstøtten skal indvies, og derfor sender kongen bud til alle de ledende i hans rige. Og nu står de så alle foran den imponerende billedstøtte. Og så træder en herold frem og råber med høj røst: til jer lyder befalingen, I folk, stammer og tungemål, når I hører lyden af horn, fløjte, sitar, harpe, salter, sækkepibe og alle andre instrumenter, skal I kaste jer ned og tilbede guldstøtten, som kong Nebukadneser har opstillet. En hver, der ikke kaster sig ned og tilbeder, skal straks kastes i ovnen med flammende ild. Jeg tror ikke, vi helt fatter, hvor fristende det er at lade sig rive med af en stemning. Prøv en gang, hvis du hører et foredrag, som du faktisk ikke bryder dig om, men alle andre er vildt begejstrede, og de klapper, så sidder du sådan her. Det er bare så svært at gå imod en lille flok. Det kan også engang være en stor flok. Altså i aften, der er der jo VM-finale i fodbold, og så kunne vi lave et lille tankeeksperiment. Forestil dig, at du stod sådan lidt midt blandt Argentinas tilhængere, og prøv at forestille dig, at de råber taktfast: Messi er Gud, Messi er Gud. Ja, hvad gør du? Jamen, her i kirken vil du selvfølgelig sige: jeg holder selvfølgelig mund, fordi Messi er ikke min Gud. Ja, det er nemt at sige her. Men kan du stå imod presset? Kan du stå imod massens pres? Og hvis så til med, der var en, der sagde, og vi tramper dig ihjel, hvis ikke du råber Messi er Gud. Det var det, de her 3 mænd var udsat for. Men der var altså 3, der ikke kastede sig ned foran kongens billedstøtte. De havde sagt ja til de navne, deres babylonske hofchef havde givet dem: Shadrach, Meshach og Abednego. Det var et kompromis, som de gik ind på. Men nu er grænsen nået. Og derfor gav de kongen denne besked, da han gav dem endnu en chance for at tilbede den Gud, han havde ladet opstille. Nebukadneser, vi behøver ikke svare dig. Kommer det dertil, så kan vores Gud, som vi dyrker, redde os. Han kan redde os ud af ovnen med flammende ild og ud af din magt, konge. Og selvom han ikke gør det, skal du vide, konge, at vi ikke vil dyrke din Gud, og at vi ikke vil tilbede den guldstøtte, du har opstillet. Prøv at se, hvordan frygten for Gud gav disse 3 unge mænd styrke og frimodighed til at stå imod presset og bekende tro. Frygten for Gud besejrede frygten for mennesker. I 1. Timotheus brev, kapitel 4, vers 7-8, der står der følgende om Guds frygt. Øv dig i Guds frygt. For legemlig øvelse nytter kun lidt, men Guds frygten er nyttig til alt og har i sig løfte både for dette liv og for det, som kommer. Vi hører godt nok meget om værdien af legemlige øvelser. For lige et sjovt eksempel. En god ven fortalte her forleden, at hans kone stod på et ben, hver gang hun børstede tænder. Det skulle være godt, især hvis vi er kommet lidt op i alderen. Så det må man jo prøve. Men sagen er jo, at vi mister simpelthen vores muskler, når vi kommer op i alderen. Og derfor, vi får ikke flere, hvis vi
hvis vi gør noget aktivt, men vi mister flere og flere, hvis ikke vi gør. Vi skal holde os selv ved lige, og det hører vi meget om. Men Paulus, han lyder altså ikke som sundhed.dk. Der står der jo, fysisk aktivitet forlænger livet, gør risikoen for sygdomme mindre og har en betydelig forebyggende effekt på for tidlig død. Altså Paulus, han siger noget, som nogle af os måske kan være glade for. Legemlig øvelse nytter kun lidt, men gudsfrygten er nyttig til alt. Og det er derfor, han siger, øv dig i gudsfrygt. Hvordan ser de øvelser ud? Altså, man kan stå på et ben, når man børster tænder, og man kan tage armbøjninger. Men hvordan ser det ud, hvis du skal øve dig i gudsfrygt? Altså måske kan vi øve os i at gøre noget for Gud i det skjulte. Jesus taler om, at vi ikke skal frygte mennesker. Og det kommer vi så let til at gøre. Især hvis vi hele tiden fokuserer på, hvad andre tænker og mener om os. Men det advarer Paulus imod. Han advarer os mod direkte at være øjentjenere. Kolossenserne 3 her. Slaver, adlyd jeres jordiske herre i alt, ikke som øjentjenere, der vil stå så godt med mennesker, men er et oprigtigt hjerte i frygt for Herren. Hvad I end gør det af hjertet, for Herren og ikke for mennesker. I ved jo, at I af Herren skal få jeres arv til gengæld. Tjen Kristus, vor Herre. Hvis nu livets primære mål er popularitet og anerkendelse, så bliver det virkelig svært at sige offentligt, hvad Jesus hvisker os i øret. Vi skylder mennesker budskabet om Jesus. Men det kommer aldrig ud af vores mund, tror jeg, hvis ikke vi har Guds frygt. Så derfor skal vi øve os i Guds frygt, så vi kan prædike offentligt fra tagene det Jesus hvisker os under vores bibellæsning, eller når vi kommer til gudstjeneste. Man kan også øve sig i at gøre både noget for Gud og næsten i det skjulte. Måske bruge tid på at bede i det skjulte for andre. Det er ikke forbudt at fortælle andre, at du beder for dem. Det gjorde Jesus, og det gjorde Paulus. Men det kan være en god øvelse i Guds frygt. Tålmodigt over flere år måske, i det skjulte at bede for en, uden at du fortæller det til ham eller hende. Måske kan du også gøre noget godt, ingen lægger mærke til. Måske er det kun Gud, der ser, at du gør noget for din næste, som faktisk koster dig noget. Og det gør så ondt på dig, at du ikke må sige det til ham. Men sådan er det også med legemlige øvelser. Det kan også gå ondt. Men at bede, eller faste, eller give økonomisk hjælp i det skjulte, det er en øvelse i Guds frygt. For når ingen ser dine gode gerninger, så bliver du ekstra opmærksom på, at Gud ser dig og vil lønne dig. Det var et par øvelser i Guds frygt. Flere kunne nævnes, men det må vente til en anden gang. Hvad har vi så set? Ja, vi har set, at Gud er tilværelsens ultimative virkelighed. Vel kan mennesker skade os. De kan ødelægge vores rygte og ry. De kan slå legemet ihjel. Men de kan ikke tage vores liv. Ja, Gud har omsorg for vort legeme. Han har taget på vores hovedhår, følger virkelig med i vores liv. Men det sker, at Gud tillader, at mennesker slår legemet ihjel. Men livet er mere end legemet. Du forsvinder ikke den dag, du bliver lagt i en grav
eller kremeret. Du holder ikke op med at leve den dag, dit hjerte holder op med at slå. For ingen og intet kan skille os fra Guds kærlighed i Kristus Jesus. Det er Gud, der er herre over liv og død, frelse og fortabelse. Det er derfor, vi skal frygte og elske ham. Og så skal vi øve os i Guds frygt. Hvis skal vi også træne musklerne i arme og ben. Men det vigtigste, det er at øve os i Guds frygt og gøre alt for Herren. For når frygten for Herren sejrer, så får vi paradoksalt nok frihed til at leve et liv i tryghed, og til at leve det liv, Gud kalder os. Amen. Lad os bede sammen. Jesus, nogle gange så river du tæppet væk under os. Og sådan er der måske mange af os, der kan føle, at det er lige præcis det, du gør, når du taler om, at vores himmelske far kan lade både sjæl og legeme gå fortabt i helvede. Og derfor er det ham, vi skal frygte. Men Jesus, det er dig, der siger det. Det er dig, der kom til jorden. Det er dig, der tog alle vores synder på dig og bar dem på korset. Det er dig, der gik til helvede for vores skyld. Det er dig, der siger det. Jesus, du vil os aldrig noget ondt. Så hjælp os til at tage imod, også når du taler ord, vi ikke bryder os om. Hjælp os til ikke bare at tage hatten af og gå videre, men hjælp os til at blive lidt i ordene, grunde over dem, fordøje dem, vende dem. Og Jesus, som du fører os ind i frihed, det siger du jo selv, at den søn får sat fri, den du får sat fri, skal være virkelig fri. Før os ind i den ægte frihed for bekymringer, den ægte frihed for menneskefrygt, og den ægte frihed for sygdom og død. Tak, Jesus, at du overvinder frygten. Amen. Og så vil vi rejse os og med apostlen ønske på hinanden, at vor Herres Jesu Kristi nåde, Gud, vor Fars kærlighed og Helligåndens fællesskab må være og blive med os alle. Amen. Tak for det.